Seere, lyttere, velkommen til pressemødet her i dag. Vi har lidt tekniske problemer, derfor den mindre forsinkelse. Vi har indkaldt til pressemøde i dag vedrørende overskriften lyder at tale om fase 1 af genåbningen af Grønland. Det sker på mandag den 15. juni. Naalakkersuisut har de sidste par uger fulgt udviklingen i coronasmitte tæt, både i Danmark og resten af verden. Og i går samles alle partiledere og diskuterer det samme. Og hvilken status der er i Danmark. Og derfor har resultatet af mødet med partilederne været det, at fase 1 af genåbningen fastholdes til mandag den 15. juni. Det vil så resultere i, at der vil komme flere ind til Grønland fra mandag. Det betyder så, at der fra mandag vil være væsentligt øget indrejse til Grønland, og i forbindelse med genåbningen har vi alle et ansvar. Vi skal følge de sundhedsfaglige råd og følger reglerne omkring indrejse og overholde hjemmekarantænereglerne. Det sundhedsfaglige råd er, at vi skal holde afstand, at vi skal vaske hænder ofte, og hoste eller nøse i albuen. Og forudsætningerne for fase 1 er kontrolleret indrejse. Så hvis du ønsker at rejse ind til Grønland, skal du være testet negativt 2 til 5 dage før afrejsen. Udfyldelse af sumut-blanketten skal være foretaget. Og når du ankommer til Grønland, skal du gå direkte i hjemmekarantæne eller i et hotel. Og på 5. dagen af din hjemmekarantæne skal du retestes for covid-19. Hvis din retest er negativ, ophører din karantæne. Men hvis din test er positiv, begynder din hjemmeisolation, og landslægeembedet vil tage kontakt til dig omkring dine nye forholdsregler. For hjemmekarantæne gælder det, at du så vidt muligt skal blive i dit hjem. Du må gerne gå ud, men undgå kontakt til andre mennesker og respektere, at du skal afholde afstand fra andre. Hjemmekarantæne gælder ikke for den øvrige husstand, hvis man kan undgå tæt fysisk kontakt og har fokus på god hygiejne. I hvert fald i henhold til retningslinjerne fra myndighederne. Og det er det budskab, jeg har udmeldt med, også frem journalisterne ønsker at stille spørgsmål, så værsgo. Merete Samadja op. Hvor at Rådet for Menneskerettigheder er en smule betænkelige omkring
denne her mulighed for at give politiet adgang til lokaliteter og lokaler uden retskendelse. Hvorfor er det, at politiet de får så vide beføjelser nu? I henhold til de bekendtgørelserne, det er i høringsfasen. Vi har modtaget en del svar til høringen, og det skal vi så vurdere i løbet af ugen. Så skal man selvfølgelig vurdere, hvordan vi kan få dem tilpasset til bekendtgørelsen, men det vil blive mere klart at kunne sige noget om det i det næste kommende uge, for det er meget vigtigt, at folk gerne skal følge retningslinjerne fra myndighederne, og hvis det ikke bliver fuldt, så skal der også gerne gives nogle foranstaltninger og få den mulighed op til myndighedshaverne. Merete? Der er også beskrevet i denne her bekendtgørelse, at det vil blive muligt at give en bøde til folk, hvis ikke de overholder karantænereglerne. Er der nogen, så vidt vi kunne se, stod der ikke noget om størrelsen på bøden. Har I en idé om den? Det er svært at give et svar på nuværende. Det er noget, vi skal vurdere. Og sidste spørgsmål. I forhold til det her med at skaffe testudstyr til kysten, er der så noget nyt i det? Jeg ved godt, det er Henrik, vi plejer at spørge. Måske du er opdateret også? Det vil jeg gerne henvise videre til Henrik, men vi har så vidt vi kan prøvet at melde ud med, at vi har sat os for, at de skal være fremme i løbet af en måned. Brian. Tak. Med hensyn til indrejsen til Gernslusvak og ventesalen for interne og udefra kommende passagerer, hvordan står det med den? Den har været frem og tilbage behandling, og embedslægen har vurderet, at det på nuværende tidspunkt ikke er nødvendigt med, at der er adskilt dem, men alligevel, hvis man kommer fra bygden Gernslusvak, og der har man planer for at få dem adskilt senere hen. På nuværende kører det som det borgerne, der bor i Gernslusvak, det har på nuværende ret til at kunne gå igennem hotellet. Det vil fortsat blive sådan indtil videre i hvert fald. Andre spørgsmål? Så vidt vi kan se, når vi går ind på Air Greenlands hjemmeside, så er der ikke nogen billetter til salg, hverken i august, juni, juli eller august, tror jeg det er. De har simpelthen været nødt til at lukke ned for dem. Der er jo nogen, der er lidt bekymret for, at man overhovedet ikke kan komme ind i landet, selvom der er åbnet op her fra mandag. Hvad gør I af tanker om, hvordan det skal administreres, så folk kan få lov at købe billetterne? Kort sagt, genåbningen vi er i fase 1 lige nu, hvor vi har givet mulighed for, at 600 personer kan komme ind til landet om ugen. Men selve vurderingen vil jo ske løbende, det har vi sagt allerede fra starten. Det vi skal vurdere, det er, at vi skal se på, hvordan smitten ser ud i Danmark. Og det skal så selvfølgelig afhænge af, hvornår vi kan blive klar til at åbne op på fase 2. Det kan vi ikke komme uden om i hvert fald. Og vi skal måske lige se, hvordan det går de første 14 dage, og hvordan det sker, når nu de har åbnet op for grænsen til Tyskland i Danmark, og så kan vi også derude få en del viden om, hvordan forholdene det bliver, og derfor vil vi løbende foretage vurderinger, og derudover vil jeg også sige, at landslægeembedet følger tæt med, hvad der sker i verden.
Hvis jeg må have lov at stille lidt mere, så er der mundbind blevet indført i lufthavne i Danmark. Og vi har tidligere talt lidt om det her, men der har ikke været en beslutning om det, hvorvidt det skal indføres i lufthavnene her i Grønland. Er I kommet videre med det? Når det drejer sig om det, så har vi fået oplyst, at indrejsningen mellem, at der skal være et krav om mundbind mellem passagen fra Danmark til Grønland. I hvert fald blandt rejsende, der er blevet stillet et spørgsmål, hvor vi kan få fat i sådan en mundbind. Vi har fået oplyst, at det kan man godt købe i Kangerlussuaq Lufthavn inde i forretningen og kiosken. Jamen er det et krav i Kangerlussuaq? Fordi indtil videre har det jo kun været indført som krav i Danmark. Skal det også være et krav her i Grønland? Air Greenland har fortalt, at når det drejer sig om fra Grønland til Danmark og fra Danmark til Grønland, det er der ikke et krav om. Der er ikke et krav om. Okay. Ja. Så har vi afholdt sluttet vores pressemøde her nu, og vi vil gerne igen minde om, at vil tage nogle bekendtgørelser op i næste uge. Den ene af dem blev nævnt, det drejer sig om politiets mulighed for at kunne komme ind i offentlige steder for at kontrollere, om der overholdes retningslinjerne. Når de forskellige bekendtgørelser er blevet færdigbehandlet, skal I også regne med, at vi vil indkalde til et pressemøde igen. Og jeg vil gerne sige, at vi på mandag er med hensyn til genåbningen, at vi skal passe på os selv, at det er meget vigtigt, at vi gør det. Hver enkelt person, vi er nødt til at tage vores ansvar. Det skal ikke være sådan, at vi skal løbe hen til den, der er nyankommet fra Danmark. Vi må bede vedkommende om at gå i hjemkarantæne, og så først efter 5. dages retest, og hvis den er negativ, så kan vi nok få lov til at hilse på den. Men jeg vil gerne sige derudover, at vi skal så vidt muligt holde afstand og ikke kramme vedkommende. Indtil nu, der borgerne i Grønland passer godt på sig selv, og vi er nødt til at hjælpe sig til med hensyn til genåbningen. En rigtig god ventil alle sammen. Vi vil udmelde en ny pressemeddelelse i næste uge og have det rigtig godt.